Jeg er Cecilie Lanken, og jeg bor her på Rødgård, og er derfor en af værterne her på festivalen. Og til daglig så arbejder jeg som hypnoterapeut og underviser og laver kurser og workshops og alle mulige spændende ting her på gården. Og hvad er Rødgård egentlig for en størrelse? Jamen Rødgård, det er et sted, som vi er 4 venner, der har fundet og overtaget for et år siden. Og det er en kursusgård blandt andet, men det er et sted, der bare er en legeplads for alt muligt udfoldelse og aktivitet. Så vi er 4, Karsten, Iben, Marcella og jeg, har fundet sådan et sted, hvor vi virkelig kan arbejde sammen, men også lave alle de ting, vi drømmer om hver især. Og hvad er det, inden for hvilket felt er det, I arbejder? Vi arbejder rigtig meget med terapi, med healing, med naturen, med det åndelige, kan man sige, ved vores møde med naturen. Så vi arbejder rigtig meget med kroppen, med bevidsthed og med sindet, og med at skabe et sted, hvor mennesker kan komme og forandre sig, eller hele, eller komme sig, eller hvad det nu skulle være. Og hvordan er det så, at det her Positive Trace Festival, hvordan er det, det passer ind i det der? Hvorfor er det en god idé for jer? Positive Trace, det var nogen, jeg havde hørt om allerede før. Der var noget, der hed Rødgård, eller at vi kom til Rødgård, eller kendte noget til Rødgård. Og da jeg hørte om det første gang, så faldt jeg bare fuldstændig for ideen. Det var bare på idéplan. Jeg havde det bare med i tankerne, med i baghovedet. Og da det så skete alt det her med Rødgård, vi overtog, jamen så nævnte jeg oven i købet for de andre, sådan, det kunne være fedt at have Positive Trace Festival eller noget i den stil. Jeg kender en, der laver sådan noget. Og så opstod den der mulighed. Og for os lige nu, der har overtaget en gård med en hel masse jord. Der er 15 hektar jord her, og det har været forpagtet ud til en landmand, der har drevet det konventionelt. Og så hele den her proces med at få stoppet for det, få konverteret det, få på en eller anden måde planlagt, jamen, hvordan vil vi egentlig hjælpe naturen her? Hvordan vil vi måske hjælpe den med at blive mere vild, med at blive mere rekreativ og mere sund og mere biodiversitet? Og der er det jo helt perfekt med den her festival, fordi så kommer der en hel masse mennesker og bare hjælper os i gang med nogle projekter. Ja, så lad os prøve at dykke ind i, hvad er det for nogle konkrete projekter, I har her under festivalen på Rødegård? Jamen, festivalen er delt op i 2, så der er både noget permakultur, workshops, hvor de arbejder med vores køkkenhave. Vi har nogle rigtig fine køkkenhaver, der er en fælles have, som landsbyen bruger, og de er så også blevet inddraget i det her. Så de er ved at lave vandingssystem, indsamle regnvand fra ladebygningen og fra tagene, som så vil blive ledt ned i nogle systemer, meget smarte systemer, de laver, som gør, at haven bliver selvvandende, så der ikke er vanding nødvendig. Og det er et af projekterne. Jeg tror også, de har nogle flere derovre, men det jeg ligesom er mest indsat i, det er biodiversitetsprojekterne, som er herude på markerne. Og hvad går de ud på? Jamen der har de eksperter, der er i gang derude, de har ligesom fjernet en cirkel af hele græslaget, for at få alt det her græs væk og få plads til, at der faktisk kan vokse nogle nye urter og ting op. Sådan lidt start forfra med nogle felter, som så kan begynde at brede sig på hele marken. Men med inspiration fra Nationalparken lige ved siden af, så henter de frø derude, sår dem, og så kaster de sten ud. Noget, der hedder stenstrøning, som betyder, at man ligesom tager de marksten, som de fra landbruget har taget fra markerne igennem mange år og samlet i bunker, dem drysser vi ud igen, sådan så de der sten, de ligesom vender hjem til markerne og bliver bo for myrer og insekter, og så kommer der fugle, og så vokser der noget smukt ud af det. Okay, så der er en Rødegård med jer, som I har nogle målsætninger omkring noget natur og noget velvære, og så kommer der en festival, der har
en hel masse deltagere, altså 200 deltagere eller hvad det nu er, og nogle eksperter, som kan hjælpe jer med faktisk at... Altså de kommer egentlig og er lidt med til at udvikle jeres sted egentlig i løbet af en uge. Ja. Hvad så sådan bagefter, når nu festivalen forsvinder igen? Kan I så, er det så selvkørende, de der projekter, eller skal I ligesom, bliver I sat ind i, hvordan I skal føre dem videre, eller hvordan? Ja, altså der kommer jo nogle eksperter, som har hele teorien og al viden med sig, og de underviser så de frivillige og os i, hvad det er, de laver, og hvad det er for nogle projekter, de sætter i gang. Ja. Og så er det jo meningen, at vi skal tage over derfra. Både måske samarbejde med dem, de vil også gerne komme igen, siger de. De vil også gerne komme og lave kurser og lave opfølgningsweekender for eksempel, og det håber vi jo meget, at de vil. Der er et minimum af vedligehold på den måde, at det, de laver herude med skovhaven og biodiversitet, det er selvfølgelig noget, vi skal passe, men det er ikke sådan, det kræver ikke så meget arbejde, at vi ligesom skal lægge fuldtidsarbejde i det. Det er noget, der også bare skal have lov til at vokse op og skabe den her skovhave, biodiversitet, og på et tidspunkt vil vi kunne høste nødder og bær og frugter og sådan noget derudefra. Men vi vil jo rigtig gerne have nogle kurser i gang, og der er også nogle af de eksperter, der rigtig gerne vil komme og lave deres kurser og uddannelser herude. Og det vil jo være oplagt at føre det videre på den måde, og også få skabt en eller anden kultur, hvor folk kan komme igen og arbejde med det, vi har sat i gang nu. Og også bare følge det og se, hvordan det går, og være med til at høste måske, og have noget med herfra, når det er. Fedt, så på den måde kan man vel også, jeg hørte også sige, at det er en god måde at egentlig at netværke på. Altså for jer, og få nogle mennesker ind, der faktisk kan noget, som... Det er jo helt fantastisk. Ja. Og faktisk fordi vi jo er i opstart stadigvæk, vi har kun været her et år. Vi har jo virkelig brug for at komme på landkortet og blive set og blive synlige og få noget opmærksomhed. Og bare alle dem, der kommer her, det er jo en kæmpe gave for os. Altså så mange frivillige, men også bare deltagerne bringer så meget god energi. Og de vil jo også snakke om Rødgård bagefter og måske have lyst til at komme igen. Og det håber vi jo bare, at I alle sammen har. Hvad er det lige ved Positive Trace, der er interessant for jer, og ikke for eksempel noget andet? Jamen, jeg tror bare, vi faldt for Positive Trace. Både det, at det var så oplagt, der var en connection, og vi kendte allerede lidt til hinanden. Så det lå ligesom i kortene på en eller anden måde. Og det er jo ikke sådan, at vi allerede har defineret alt, hvad der skal ske her. Vi er faktisk meget åbne for, at der kommer nogen og siger, hey, skal vi lave det her sammen? Og vi synes jo bare, at alt, hvad de kommer med, er noget, vi bare rigtig godt kan lide at gøre. Og vi vil jo gerne have et sted her, som er en helhed, hvor de gæster, vi har, og de kursister, og de mennesker, der kommer her for at komme i behandling eller andet, at de også kan nyde naturen. Og at der bliver lavet nogle stier rundt, og at der er noget at være i. Og, ja. Så i virkeligheden, så blev de også inviteret ind for at være sådan lidt medudviklere af jeres sted. Absolut. På en eller anden måde? Ja. Og de stillede jo også en masse spørgsmål, da de kom, og sagde, hvad ønsker I jer? Hvad forestiller I jer, ikke? Fordi hvis vi havde sagt, at vi forestiller os en hel masse landbrug og køkkenhaver, så havde de jo måske lavet nogle helt andre projekter. Ja. Men de spurgte jo også, hvor meget vedligehold har I ressourcer til? Og der måtte vi jo også sige, at det har vi ikke endnu i hvert fald. Men hvad kan vi så lave, der kræver mindre vedligehold? Findes der nogle andre af sådan nogle her, altså festivaler, eller hvad man skal kalde det format her, som Positive Trace? Altså, jamen, jeg har aldrig hørt om det. Jeg tror, at Positive Trace er sådan lidt pioner med det her koncept med at ville flytte sig fra år til år og skabe et positivt aftryk, sætte noget i gang og så flytte et nyt sted hen. Det er i hvert fald det, jeg har opfattet som noget nyt. Og så også bare hele ideen om ikke at efterlade en hel losseplads efter en festival. Ikke? Her efterlader de noget andet, og det er jo et positivt og smukt, kærligt aftryk og en gave til dem, der holder det. Ja. Det synes jeg simpelthen, det er de afrundende smukke ord. Tak for det. Tak fordi du ville være med.